og velkommen til spørgsmål og svar. I denne uge har vi emnet ungdomskriminalitet, og inde på vores Facebook-side har jeg set, at vi stiller os nogle spørgsmål, som vi vil svare på. Ja, og nu må vi gå i gang. Hvor meget ungdomskriminalitet bliver begået i bander, og hvor meget bliver begået under gruppepres? Spørger Elina 10 år. Kriminalitet begås i foreninger og sådan noget, og når folk er påvirket på en eller anden måde. Ja. De fleste unge vil være i stand til at modstå gruppepres, så de ikke ønsker at begå kriminalitet. Men vi ved også, at når man som børn er i en ung og sårbar periode af sit liv, hvor venner betyder rigtig meget, og det er derfor ikke ualmindeligt, at en del af den af kriminelle handlinger unge begår, bliver udført under pres, for at vise sit værd eller være en del af fællesskabet. Der er meget sammenhæng mellem kriminalitet og opvækst, spørger Benny på 50 år. Det er ikke sådan, at man kan konkludere, at hvis man har et svært opvækst, kommer man i kriminalitet og sådan. Men samtidig er det også sådan, at hvis man generelt har mange udfordringer, så bliver man også nemmere præget af det miljø, man er en del af. Unge med gode opvækstvilkår kan sagtens begå kriminaliteter og forblive kriminalitet verden. Verden. Men de vil ofte have et netværk, altså venner og familie, som kan støtte og hjælpe dem på rette spor. Begår kriminalitet, hvilket kan være, fordi at de sammen med andre bliver presset hertil, eller de bliver fristet eller berige sig, eller fordi de har et forbrug af rusmidler, som de skal finansiere selv. Ja, men de fleste unge, der begår kriminalitet, kommer igen på rette vej. Hvis de bliver hjulpet og støttet af deres familie og netværk, eller selv gør sig sådan, eller selv gør noget. Selv hjælper sig selv. Ja. Fra det gode fælles selskab og søger hen mod uhensigtsmæssige subkulturer, hvor man ikke har mulighed for at få en konstruktiv støtte og voksenkontakt. Vil man ofte i en periode leve i nuet og udleve en risikofyldt tilværelse. Alle har brug for at være en del af relationer til andre. Det har børn og unge også i høj grad. Og gerne nogen, der kan profitere sig af. Ja, præcis. Ja. Jeg vil spørge fra Sverige. Er der sammenhæng af de type unge, der ender i kriminalitet? Prøv at høre her. Unge uden et konstruktivt netværk, også forældre og øvrige familie, har større udfordringer end andre. Og hvis disse unge har en risikoadfærd og risikovillighed, begår kriminalitet, bruger rusmidler, pjekker for skole og har et stort ofte forbrug af alkohol osv., vil i nogle tilfælde blive fristet af det hurtige liv, hvor de mest tænker på sig selv og deres egne behov. Vi ved, at unge uden uddannelse har større risiko for at begå kriminalitet og forblive i den kriminelle verden. Det var så denne uge af spørgsmål og svar. Vi vender tilbage i næste uge. Ha' det godt. Ja. Olga på 17 år spørger, hvad skal der til for et ungt menneske vælger en anden udvej end kriminalitet? Både når de bliver kriminelle, og også når de bliver kriminelle. Og kriminalitet. Hvilket kan være, fordi at de sammen med andre bliver presset hertil. Eller de bliver fristet eller berige sig. Eller fordi de har et forbrug af rusmidler, som de skal finansiere selv. Ja, men de fleste unge, der begår kriminalitet, kommer igen på rette vej. Hvis de bliver hjulpet og støttet af deres familie og netværk, eller selv gør sig sådan, eller selv gør noget. Selv hjælper sig selv. Ja. Fra det gode fælles selskab og søger hen mod uhensigtsmæssige subkulturer, hvor man ikke har mulighed for at få en konstruktiv støtte og voksenkontakt. Vil man ofte i en periode leve i nuet og udleve en risikofyldt tilværelse. Alle har brug for at være en del af relationer til andre. Det har børn og unge også i høj grad. Og gerne nogen, der kan profitere sig af. Ja, præcis. Ja. Jeg vil også spørge fra Sverige. Er der sammenhæng af de type unge, der ender i kriminalitet? Prøv at høre her. Unge uden et konstruktivt netværk, også forældre og øvrige familie, har større udfordringer end andre. Og hvis disse unge
har en risikoadfærd og risikovillighed, begår kriminalitet, bruger rusmidler, pjekker for skole og har et stort ofte forbrug af alkohol osv. Vil i nogle tilfælde blive fristet af det hurtige liv, hvor de mest tænker på sig selv og deres egne behov. Vi ved, at unge uden uddannelse har større risiko for at begå kriminalitet og forblive i den kriminelle verden. Det var så denne uge af spørgsmål og svar. Vi vender tilbage i næste uge. Ha' det godt. Ja.